kartoplerne. Et af de farligste hop. Du ser dem ikke farligere. Se her, gutter. Farlig hop. Der er ikke noget i luften, kan jeg sige her. Men I skal huske, der er ikke noget, der hedder teknik i luften. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Det er bare... Det skal være aerodynamisk i luften. Det er et, du gør med det. Det er ved at stikke dit ben. Sådan her altså. Og så helt ned med armen sådan her. Så kommer du længst med. Og nogle gange, så kan man også give hop sådan her. Det kommer man også bare langt med. Jeg kan lige demonstrere. Og nu skal jeg vise jer. Hvor kommer lidt tættere på? Nu skal jeg vise jer det berømte skihop. Det gør jeg nu. Jeg skal lige have den ud af gear først. Hej. Det vigtigste så åndedstring her. Kig her. Kig med derude. Det er. Jamen. Du skal ikke. Må ikke. Simpelthen du. Du må ikke. Så mange tror man skal baghjul lige igennem. Men det er erfaret igennem længere tid. Det skal man ikke. Det man skal gøre simpelthen. Det er. Kan du være at ringe? Det man skal gøre simpelthen. Det er, at du skal bare dreje forhjulet i dem. Scrub dem. Det vil sige scrub også. Nogen kalder det. Famous scrub. I like to say. Lad os prøve det. Se hvordan jeg gør, drenge og piger. Og andre køn. Hvad siger du til det? Det gik ikke så godt. Prøv lige igen.
Det er det sving, der er allerførst til at starte med her. Det her vil gøre. Så talsving. Det er nikker. Mange kender ikke til teknikken. Det er heldigvis en de få, der gør i verden. Når du skal gennem sådan en sporet ydersving, lige der præcis, så skal man ikke stå neutral position, og så bare køre den rundt. Nej! Det skal man ikke. Stå sådan her. Sådan der. Skal du stå. En gang til. Sådan her. Se efter. Hold da kæft. Ja, for satan. Hvad skete der? Ja. Jeg skulle altså bare tisse. Det var bare det. Men jeg ved ikke, om der har lagt den der. Det er en idiot. Hvad sker der? Jeg kan lige så godt være ærlig til at arrestere derude. Det var ikke fordi, jeg skulle op og tisse. Det var fordi, jeg væltede. Men så kan man se. Alle de tips og tricks, de kendte, de bare tror, de kan. Det er sgu derfor, man vælter i virkeligheden, for helvede.